Velkommen til Vinterstuen. Vinterstuen er det mest velbevarede rum fra Rosenborg Slots opførelsestid, samt det vigtigste af kongens 3 private gemakker på Rosenborg Slot. Alle genstandene, man ser i lokalet i dag, skulle stamme fra Christian den 4. tid. De flotte paneler i lokalet blev lavet af hofsnedkeren Gregor Kreuz, som blev færdig i ca. år 1620. De blev bygget af nederlandsk materiale fra byen Antwerpen. Loftet i Vinterstuen består af Peter Isaks mytologiske malerier, som erstattede det originale stukloft, der var førhen. Vinterstuen samt etage ovenover og vinkælderen er forbundet med talerør, som gjorde det muligt at høre, hvad der foregik i de forskellige lokaler. Med dem kunne Christian den 4. være i stand til at snakke med dronningen og gæster, samt overhøre samtaler. Under restaureringen i 2005 gjorde man et nyt fund i Vinterstuen. Man opdagede her musikkanalerne, som Christian den 4. forsynede Vinterstuen med i 1613 til 1615, som ellers har været skjult i flere århundreder efter. Ved hjælp af dagsnotater kan man bekræfte, at Christian den 4. forsynede sine gæster med uset musik spillet i kælderen. Den dag i dag bliver de taget i brug et par gange om året, hvor violinbanden demonstrerer dem. I 2 af lokalets døre er der tilført kighuller. Når man som konge skulle modtage folk af forskellige rang, var det nødvendigt at opdele dem passende efter vigtighed i de forskellige rum. Her gjorde Vinterstuen sig især gældende. Derfor var kighullerne en vigtig del af forberedelsen til modtagelsen af gæsterne, men blev også brugt sammen med lydkanalerne til at signalere til tjenestefolkene, at de skulle sætte i gang eller standse musikken.